Hej, og velkommen til BioTel Mirror's Edge. Vi fortsætter lige præcis, der hvor vi slap i sidste episode. Og det var lige her, hvor vi stod ved den her tunnel access. Og den her dør, eller elevator, eller hvad det nu er, han bagved, den er altså out of order. Override switch in my office, the janitor. Så skal vi ind i hans office, eller hvad vi skal her? De ville give mening. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal. Vi skal derop. Ah, okay, der er også en rød dør. Det er jo fantastisk at spille noget mere med Osage. Det er det jo. Det er det altid. Det er bare lige det med, at jeg ikke er den bedste til spillet. Men det er jo... Det gør ikke så meget. Her på sin stykke, det har jeg ikke halvt sin stykke tid. Der har jeg ikke lagt forfærdeligt mange videoer ud. Og hvis I vil vide hvorfor, så er det altså simpelthen bare fordi jeg har ikke haft mulighed for at optage ret meget, og har ikke haft så meget tid. Og lige nu der ved jeg virkelig ikke, hvad jeg har gang i. Kom vi op? Vi kom herop og hænge. Vi vender bare forkert. Men det er lige meget, fordi vi har den knap, der hedder Q, der kan svinge os om. Ja. Så der var jeg lige lidt noobie. Jeg ved ikke. Jeg tror, der var et eller andet med, at vi skulle sikkert klatre på den der væg. Men jeg gjorde det på den der måde, fordi det er sådan, jeg er. Men ja, jeg prøver altid mit bedste på at lægge så mange videoer som muligt hele tiden. Og nogle gange, så er der lige en mulighed for, at der står en rotte i sådan en bur her, og så bider den mig simpelthen tæerne, og så... Så har jeg sgu ikke lige mulighed for at optage. Men hvad fanden laver den derinde? Den ser virkelig ud til et dårligt liv. Nu kan I ikke se mig, men jeg sidder bare sådan drejer hovedet ligesom den sådan. Sid, ned. Okay. Vi skal heller ikke have et skidt liv som den. Lad os se at komme videre. Hvordan? Men jeg vil prøve på at få lidt flere videoer her i løbet af næste stykke tid. Så ja, men det var i hvert fald hans grimme office, vi lige var inde på der. Kunne jeg da... Jep. Ja. Og jeg har så heller ikke lyst til at lægge nogle skidt video ud, eller hvad man skal sige. Så derfor så er det kun, når jeg har tid og ikke... Åh, shit, jeg fik et chok! Ikke kun, når jeg... kun når jeg har tid. Jeg fik et chok! Okay, så lad os se, om vi kan shit tog stop med det der. Hvordan? Så lad os prøve at løbe. Vi skal ind ad den dør, og hvad skal vi så? Så skal vi alt, vi skal hernede. Okay, løb. Skal vi stadigvæk hernede? Hvor skal vi hen? Herop! Vi skal stadigvæk dernede, men... Oh shit, der er fjender. Og der er tog. Ikke godt. Shit, det er virkelig... Okay, fortsæt. Vi skal derop på en eller anden måde. Okay. Løb for helvede. Hvordan? Op ad den her stige. Hej tog. Du lyser virkelig. Men i den sidste episode, der har jeg faktisk sådan læst lidt om, mere eller mindre, hvad det her spil, det faktisk handler om, fordi jeg har været dårlig til at følge med i historien. Men det, der altså handler om det her spil, det er jo bare der også Faith. Vi har gennemført en aflevering til vores kollega, som også er en wonder ligesom os. Og vi finder så ud af, at vores søster, Kate, kan være i problemer på pavens kontor. Og vi kommer så derhen og finder ud af, at ham der paven, han er altså død, og vores søster er der. Hvis I kan huske helt tilbage til det. Nu der står jeg så lige lidt og prøver at finde ud af, hvordan fanden vi skal komme derop uden at fejle. Og så, whoop! Yes, sådan! Ja. Men ham der paven, han er altså så død og har den siddel i hånden, hvor står står Icarus. Og hvad så? Jo, så noget med, at vi finder ud af, at eller vi regner ud, at hans vagtchef måske er indblandet i det her. Og altså ham der, vagtchefen, han hedder så Wope Byrne, og han er en tidligere wrestler. Hvor fanden skal hen? Og ham tager jeg virkelig dårligt til at fortælle historie, det kan I godt høre, kan I ikke? Jo. Men han er så tidligere wrestler. Og hvad er det så? Jeg har sådan skrevet ned i stikord, hvad det er. Jo, og så hører vi så
vi tager så hen til en eller anden bygning, der er Woburn, hvor han vist arbejder, ham der er vagtchefen, tingen. Og han aftalte så at møde ham der vagtchefen sammen med en. Vi tager så hen til et sted, hvor de aftalte at mødes, og vi finder ud af, at det er Miller, han skal mødes med. Og Miller, det er ham der i den der hvide kåbe, som vi nogle gange har set i cutscenes med to pistoler, hvis I kan huske ham. Ja, det er altså ham, man skal mødes med. Og ham der, Westland, han prøver altså at slå os ud over derfra, så, men vi får ham så til at falde ud over, eller han, det viser, han hænger så i hænderne og alligevel falder ud over, og der fortæller han så os, at han havde hyret en professionel til at dræbe paven. Og vi vil så også vide, hvorfor han var sammen med Miller, og grunden til, at han var sammen med Miller, det var altså fordi, at... eller det vil så sige, det vil han fortælle os. Men før han vil gøre det, så vil han så have, at vi skal løfte ham op dernede fra. Og lige nu der ved jeg virkelig ikke, hvor vi skal hen. Skal vi derind? Ja, vi skal derind, men... vi kan ikke, måske skal vi derover stoppe den. Er der ikke, der blinker derovre? Okay, der skal vi nok over. Men han vil så før at han vil fortælle os det, så vil han så have, at vi skal løfte ham op dernede fra. Men så lige nu, han skal... vi skal prøve at løfte ham op, så er der så en eller anden ukendt snimmel, der skyder ham, så han altså dør. Ja, yeah. Sådan kan det gå nogle gange. Så begynder den lige i hovedet af mig. Hvordan kan den være bekendt det? Hvordan kan den være det bekendt, seriøst? Okay, så vi skal bare skynde os, eller hvad? Sådan, okay, vi klarer det. Men han vil så fortælle os det, at han blev så skudt af en eller anden ukendt snigmyrder. Så ja, sådan kan det jo gå nogle gange. Men ja, ja. Det er egentlig så der, vi så vidt muligt er kommet til nu. Og det bliver spændende at se, hvad der nu sker, om vi også kan begynde at følge med mere eller mindre historien nu. Hvor skal jeg hen? Hvorfor sagde de lige move? Vi skal derned? Eller hvad? Okay, shit. Shit. Skal vi med på tog? Nå. Jeg kunne forestille mig, at vi skal med på tog, fordi hvis I ikke ved, hvad det er, jeg gør, så klikker jeg alt sådan, så viser. Ja, okay, han sagde, at vi skulle tage togene. Det er vildt dårligt til det her. Så vi skal med på toget. Det er også derfor, jeg klikker alt sådan, viser, hvor vi skal hen. Og så kigger hun sådan ned på togene, og jeg er virkelig, virkelig dårlig til at time det her ordentligt. Men lad os se, om vi kan nu. Kom så. Hvordan? Ja, den viste altså, at vi skulle ned på togene, og jeg klikker alt. Så det er jo bare, wow, det ser helt fedt ud, det her. Men det var det, vi skal. Så er det spændende at se, hvor vi bliver kørt hen. Og det her, det lyder virkelig ikke godt. Det lyder virkelig, som om der bliver lukket gas ud eller sådan noget. Men selvfølgelig, hvad ved jeg om at... hvad ved jeg om at køre på et tog? Eller køre... jo, bogstaveligt på et tog. Vi skal virkelig passe på med de her dings, der er. De kan godt være lidt farligt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Skal jeg hoppe over de der dimser, der er? Okay, det er fordi, det er faktisk meget større, end det ser ud til at være, det her. Så jeg kan faktisk godt Jeg kan faktisk godt hoppe og crouche og sådan nogle... Jump to another train? Så han sagde faktisk, wow, igen mig, der er virkelig, virkelig smart af sit her spil. Klarede det faktisk, okay. Wow, jeg hoppede ind i et eller andet eller sådan noget. Men jeg klarede det, så ja, ja. Jeg kan virkelig ikke forstå det her, jeg hele tiden ikke lægger mærke til at sige de der ting. De er virkelig. Jeg har endda undertekster på nu, altså. Jeg forstår det ikke. Men sådan er det nogle gange. Og hvornår kommer den der tunnel-ting, som vi døde af før? I don't know. Wow, hvad sker der? Bremser det? Er der en Blues are stopping the trains. Men der var sgu da også skarpt tunnel her. Hvad snakker han om? Hvor skal vi hen? Vi skal tilbage. Nå. Der kommer et tog bag mig. Jeg tror... hvorfor smed hun sig ned?
Okay, jeg troede, jeg fik virkelig chok, jeg troede, der kom vejland herinde. Oh, vi er helt nede på land, eller helt nede på jorden, det har vi sgu da aldrig været før, har vi? Ej, hvor awesome. Hvad? Oh, det er hende der, vores kollega, er det ikke? Nej, det var jo hende, vi startede. Nå ja, det var hende, der startede med at fortælle os noget, og så var det hende, der sagde, vi skulle aflevere noget til en eller anden kollega. Men det var sådan bare det for det her kapitel, eller hvad? Lyden er godt nok lav. About a meet at the New Eden Mall tomorrow. Gonna pay a visit. Shit, Faith. Why are you doing this? It's not your fight. Just, I don't know, lay low. Everything's changed. The city's different now. I keep thinking of my folks. They thought this place was something worth protecting. Mom and Dad were friends with Pope. Organized protests, lobbied the mayor, took me and Kate on marches. But I never really understood why back then. What it meant. Merc said your mom died. She was killed during the downtown riots. Protest marches that went bad. That's rough. After that, we, well, pretty much fell apart. Dad never forgave himself, and I left home soon after. Guess I never really forgave him either. That's when you met Merc? He caught me, breaking into his place. No kidding. You never said that. He offered to train me. Den her cutscene er godt nok lang. Men nogle af dem skal også tage lang tid, og jeg ved så heller ikke, hvor lang tid den her episode er. Men lad os prøve at følge med igen. They got my sister involved, Sal. And I need to clear her name. I owe her that much. I'll survive. That's what we do. Survival is overrated. You need to live a little, too. Hey, you want to come with me tomorrow? Could use the help. Can't. Drake's got me on a job. Says I've been slacking. Look, I've got to go. It's fine. Someone's bound to start shooting at me soon. Get going. Ja, ja. Så, Faith. Eller hvad? Er den ikke slut nu? Take care. Take care. Okay. Men ja. En lang cutscene her til sidst, eller vi ved faktisk ikke, hvor lang den var. Jeg synes, den var to en del tid. Men også lidt spændende. Vi hørte om hendes barndom og alt muligt. Men det var så alt for det her kapitel, og dermed også for den episode. Lige til sidst, en cutscene igen var lidt lang, fordi jeg ved ikke, hvor lang den episode er blevet. Jeg synes ikke, det var forfaldet langt, men det var selvfølgelig også, fordi vi var halvvejs ved kapitel, og vi så startede fra sidste episode. Men vi slutter i hvert fald her. Så hvis den ikke var så lang en episode, så beklager jeg meget. Men ja, vi ses i min næste video. Tusind tak, fordi I gav sig med. Som sagt, så vil jeg prøve at få nogle flere videoer her, men jeg har ikke så meget tid til at optage her for tiden. Så meget tid til at optage her for tiden, ja. Men ja, vi ses i hvert fald i min næste video. Kan I have det godt så længe. Hej hej.